Vi er gruppe 6, som består af Mads, Thomas Hoff og Emily, og vi vil forklare om acceleration og bevægelse med konstant acceleration. Okay, først så vil vi lige forklare, hvad acceleration er. Og acceleration, det er ændring af hastighed per tid. Og symbolet for det er A, og enheden, det er meter over sekunder i anden. Og nu vil jeg lige forklare, altså ved acceleration findes to former for acceleration. Middelacceleration og momentan acceleration. Og først så vil vi lige starte med middelacceleration. Og formlen for middelaccelerationen, den findes som, hvis man skulle finde hældningen på en lineær graf, med formlen V2 minus V1 delt med T2 minus T1. Og nu kommer der et eksempel på, hvordan man kan finde. Hvis vi ser på den her graf, hvor vi skal beregne middelaccelerationen i intervallet T0 til T2, så aflæser vi, går hen til 0, og så aflæser vi tiden og hastigheden til det, og det samme gør vi ved tidspunktet 2, og så sætter vi det ind i formlen, så det bliver 3 meter i sekundet minus 0 meter i sekundet, 2 meter i sekundet minus 0 meter i sekundet. Og så finder vi ud af, at middelaccelerationen til den her graf, det er 1,5 meter over sekunder i anden. Og så har vi momentan acceleration, der er den øjeblikkelige acceleration til et bestemt tidspunkt. Og momentan acceleration beskrives som a til tiden t, hvor tidspunktet er t, defineret ved den tidsafledte ved mærke t af hastigheden. Og man kan finde momentan acceleration enten på to måder. Den ene måde, det er, som kan man bruge, hvis det er, at den ser som en linje her, hvor at vi skal finde til punktet, det her punkt for eksempel, så kan vi bare tage middelaccelerationen til mellem og til en del af den her linje, og det vil så også være momentan acceleration i det her stykke her lineært. Og den anden måde, det er, hvis man skal finde en kurve, så kan man bruge sekanter, hvor det er, man i stedet for at tage tangenten, som det kun skærer i et punkt, så laver man en linje, som skærer i to punkter, og det kaldes også differenskvotienten. Og så har vi her eksemplet, hvor vi har fået opgaven at beregne momentan accelerationen til punktet 2 t i s. Og det er så det her punkt, og da det her punkt, tanken til det her punkt er lineær med det her stykke her, så har jeg her taget punktet fra 3 sekunder til 6 sekunder, og så sat det ind i formen omkring middel af acceleration, som Mads fortalte os om før, hvor det er 13 meter i sekundet minus 5 meter i sekundet, divideret med 6 sekunder minus 3 sekunder, så får vi at momentan acceleration til punktet 2 sekunder, 2 tid i sekunder, er 2,6 meter i sekundet i anden. Når vi har en bevægelse med en konstant acceleration, kan vi beregne dens hastighed v af t og stedfunktionen s af t. Hastigheden v af t er givet ved, at v af t er lig med accelerationen gange tiden gange begyndelseshastigheden. Hvorimod at stedfunktionen s af t er givet ved formlen, at s af t er lig med en halv gange accelerationen gange tiden i anden, gange plusset med begyndelseshastigheden gange t og plusset begyndelsespositionen s af 0. Og som vi kan se, så er v af t en lineær funktion, hvorimod s af t er tegner en anden grads polynom. En måde man kan bruge den her formel på, det er ved, hvis man skal finde s af t. Vi har fået følgende graf, og vi har fået at vide, at S0 er lige med 0. Ud fra grafen kan vi så aflæse accelerationen og begyndelseshastigheden. Accelerationen det er lige med
grafens hældning. Og som I kan se, så skal vi have 20 sekunder, før at vi går 3 meter i sekundet. Så vi har hastighed 3 meter i sekundet. Og det vil altså sige, at vores acceleration er 3/20. Og vores begyndelseshastighed er så det, vi kan aflæse som vores grafskæring med v-aksen, som er 5. Og det kan vi så sætte ind i vores SAT-graf. Så vi har en halv gange 3 tyvendedele gange t i anden, plus 5 gange t, og så plus 0, da vores S0 var lige med 0. Så i Maple får vi følgende funktion, og vi kan så ud fra den funktion tegne en SAT-graf, som vi her. Vi kan også finde A0, V0 og S0, hvis vi har selve funktionen opskrevet. Den første funktion, der har vi A, som er den her værdi, men da vi normalt har 1,5 gange A0, så vil vores A-værdi være det dobbelte af det, der står her. Vores A-værdi er altså 1,48 meter i sekundet i anden. Derudover så kan vi aflæse vores V0-værdi, som er 3,6, matcher her. Og så har vi til sidst vores S0-værdi, som er 8,2 meter, som også matcher her. Så den er meget simpel. Så har vi en lidt sværere version, hvor vi ikke har alle vores faktorer. Igen så har vi en A-værdi på 1,48 meter over i sekunder i anden. Men den her gang, der har vi så et minus foran vores 3,6 meter i sekundet. Det vil altså sige, at vores begyndelseshastighed er negativ. Og derudover så mangler vi det sidste led, hvilket vil sige, at vores begyndelsesposition er lige 0 meter. Det var så gruppe 6 PowerPoint om acceleration og bevægelse med konstant hastighed. Med konstant acceleration.